Vi skal snakke om dit forfatterskab, vi skal snakke om den sidste bog, og vi skal snakke om krimi-genren. Ja. Fordi krimi-genren er jo sindssygt populær i Danmark, men den er også rigtig, rigtig svær. Jeg synes, der bliver lavet meget skrammel inden for den her genre. Du er så en af de få danske krimiforfattere, som har knækket koden, og som bliver ved med at få masser af anmelderroser. Start lige med at fortælle mig, hvorfor krimi-genren? Fordi den er så svær. Hvorfor har du valgt den? Jeg har skrevet krimi i mange år. Jeg har også skrevet nogle andre ting med mellemrum. Men jeg vil tro, at jeg vender tilbage til den genre, fordi jeg godt kan lide den ekstremitet, der er i den. Altså, på overfladen er en kriminalhistorie jo en ekstrem historie. Historie om ekstreme følelser og ekstreme problemer. Men set på en anden måde er en kriminalhistorie jo sådan set bare en metafor for de alvorlige følelser, vi alle sammen har, som vi kender fra vores familieliv, og når der er nogen, der dør, eller nogen, der bliver skilt, eller vi har de der problemer. Altså, krimi-genren er sådan set en genre, som er god at bruge som metafor for problemer her i tilværelsen. Ikke? I krimi-genren, der pakker man det så lidt ind i et drab, eller et overfald, eller noget. Men det tillader jo en at komme i berøring med de der følelser, som er som er svære for alle mennesker, men som alle mennesker også på en eller anden måde skal forholde sig til og sørge for at blive ændret til noget bedre end den der ulykke. Ikke? Men hvis det er de følelser, du gerne vil skrive om, hvorfor så ikke bare skrive om dem? Hvorfor pakke dem ind i en krimihistorie? Det er fordi, jeg godt kan lide det. Altså, jeg kan godt lide stemningen i en kriminalhistorie. Jeg kan også godt lide bøger, som ikke har... Altså, i virkeligheden kan man jo skrive en meget uhyggelig historie om noget, som de fleste mennesker slet ikke ville synes var uhyggeligt. Ikke? Altså, du kan skrive en meget uhyggelig historie om at klaske en flue en sen aften i dit soveværelse. Ikke? Det kan man godt gøre uhyggeligt, hvis man har lyst til det. Du kan garantere godt. Ja, det kunne jeg godt, men så synes jeg, det er lidt mere interessant, hvis det er noget med en mand, der har været på motel med sin bedste vens kone, og da han så har været over at betale, så kommer han tilbage, og så er hun blevet slået ihjel. Ikke? Det synes jeg bare er mere interessant. Jeg synes, der er mere kød på det på en eller anden måde. Det er mere dramatisk, mere interessant og mere underholdende. Hvorfor tror du, dramatisk og underholdende, men hvorfor tror du, at krimi-genren er så populær hos os læsere? Jeg tror, at krimi-genren er blevet meget populær de sidste 10-12 år. Altså, jeg tror, at en stor del af grunden kan man... En stor del af æren skal man give Osama Bin Laden. Fordi Osama Bin Laden, han, hvis vi går ud fra, at det var Osama Bin Laden, der stod bag ved den 11. september, så må man jo sige, at han gav den vestlige civilisation et ordentligt los i røven og gjorde os bange. Og når man, altså, vi har været meget, meget bange siden 11. september. Nu er det ved at klinge lidt af, men de første år, der var vi jo så bange, at vi nærmest skulle gå barefodet gennem kontrollen ude i lufthavnen. Så bange var vi. Og det er vi jo på en måde stadigvæk. Men når man er bange, så har man brug for et eller andet, som sætter den der frygt lidt ud af spillet. Og de fleste kriminalromaner, kriminalhistorier, mine inklusive, de laver jo et eller andet problem, de ridser et eller andet problem op, og det problem bliver så løst. Og det vil sige, at når man har læst en krimi, sådan synes jeg, det er med alle gode krimier. Jeg kan ikke lide en krimi, som ender med, at de ikke finder morderen. Altså, man skal altid, der skal altid være den opløsning, der skal altid være en løsning. Det er krimiens happy ending. Ja, altså den behøver ikke at være happy på den måde, at alle personerne de er jublende lykkelige, og det vil de jo i mange tilfælde ikke være. Men det skal ende med, at vi føler, at de problemer, der er, altså de sådan rigtig store problemer, de er blevet løst. Der er blevet genoprettet en eller anden form for balance. Det er meget interessant, du siger, at det i virkeligheden handler om frygt. At vi har et behov for at vide, at problemer kan løses. At grimme ting kan opklares. Ja. Og samtidig så læser vi jo om ting, vi er bange for. I krimier sker der alle de ting, vi frygter. Vi bliver voldtaget og myrdet og bortført osv. Jeg tror, at på mange måder, at
kriminalromanen har en eller anden måde at at menneskeliggøre de der ting på, som ja, altså som kombineret med almindelig romanteknik giver læseren en eller anden form for følelse af, at at tingene måske ikke er så forfærdelige. Altså det er jo et paradoks i virkeligheden. Man kunne godt forestille sig, at hvis man læste kriminalromaner sådan i stor stil, så ville man blive mere og mere overbevist om, at verden var et meget blodigt og voldeligt sted. Præcis. Men det modsatte er jo tilfældet, fordi det er jo altid the good guys, som vinder. Og derfor så er det jo en lang hvad skal man sige, besværgelse over folk, som kan finde på at gøre forfærdelige ting ved hinanden. Du er jo en sindssygt produktiv forfatter, Lars. Du skriver rigtig, rigtig meget. Nu har vi Goyas hund på hylden, men jeg ved, at du er allerede i fuld gang med den næste. Du har faktisk annonceret, at du ville skrive, hvad, 40 bøger om det her efterforskerpar, Anita Hvid og Thor Belling. Ja, det er meningen. 40 bøger? Hvordan kan du sidde allerede nu med din fjerde bog ude og planlægge de næste 36? Altså i virkeligheden 40, det er ikke så mange. I begyndelsen tænkte jeg på 700, men altså, det er jo fuldstændig, latterligt. Altså, det er jo bare et tal, som vi har grebet ud af luften, og det var en dag, min redaktør og jeg sad og jokede og var i sådan, du ved, det optimistiske hjørne. Og så sagde jeg, skriver 40, og han sagde, ja, fint. Og så, men så på en eller anden måde, så, altså der er mange mennesker, som siger, at det glæder de sig til, og på en eller anden måde så håber de, at jeg når det, ikke? Inden jeg dør. Det siger de ikke, men det ligger ligesom i det. Vi håber, du får skrevet de, for det er sørme med mange bøger, men så regner de lidt efter, så siger de, 25 år, så er du sørger så gammel. Ja, men så skal du bare leve et år længere end gennemsnitslevealderen. Og det er sådan en rar, håndgribelig målsætning at have i resten af sin korte tilværelse. Men hvor meget af det har du allerede planlagt? Har du allerede de næste 8 plots? Eller? Nej, det har jeg ikke. Jeg har de næste 2. Altså, jeg har skrevet efterfølgeren til den her, som hedder Dødt Kød, og som foregår i pornomiljøet i Aarhus. Og så har jeg plottet den næste efter Dødt Kød ud. Og så har jeg en idé om, hvor den efter den skal foregå, men ikke hvad den skal handle om. Hvor får du, altså du, en af de ting, du bliver rost meget for af anmelderne, det er jo dine rigtig gode, solide plots. Dine gennemtænkte plots. Hvor får du idéerne, hvor får du inspirationen til de her plots? Jeg får inspirationen på den måde, at jeg opfinder en eller anden person. Der er en eller anden person, som måske er en syntese af flere. Måske nogen, jeg kender. Som jeg sådan slår sammen, altså det kunne være dig og Stine Pilgaard, som jeg snakkede med før herude bagved, så smelter jeg jer sammen til sådan en eller anden superskurk. Ja, måske, men også eller måske et superoffer. Og så smelter jeg jer sammen til sådan en tjekket storbypige, som har en gennemsnitlig alder, som svarer til dig og gennemsnittet af Tina Stine Pilgaards alder, og så bruger jeg den person hæmningsløst, og det kan være en person, som siger et par ting, som du plejer at sige, og siger nogle ting, som Stine plejer at sige, sådan, så ingen af jer kan komme og sige, det er mig, du har planket der, det vil vi ikke have. Så altså, når jeg så har sådan en person, så tænker jeg på, hvem skal den person have med at gøre? Og han skal så have med, eller hun skal have med den og den at gøre. Og så kan jeg mærke, om det er en historie, der ligesom lægger op til, at der skal være et barn involveret, eller en voldelig mand involveret, eller nogle gamle mennesker involveret. Og så kan jeg sådan føle, hvad det er for en slags historie, hvordan der ser ud og sådan noget. Og så på et tidspunkt, når jeg har nok personer, så sætter jeg mig ned, og så laver jeg det der meget, meget hårde, kedelige arbejde, at jeg skriver 3 linjer om hvert kapitel. Og så har jeg sådan 4-5 sider, som svarer til 38-42 kapitler. Og så lader jeg dem ligge i en uges tid, og selvom jeg kan dem næsten udenad. Og så læser jeg dem en gang til, og så skriver jeg på. Det lyder nemt nok. Det er det også. Du har i hvert fald lavet mange af dem, og skal tilsyneladende lave endnu flere. Men hvad med, når man nu er så produktiv som dig, og netop boldrer dig i den her krimi-genre, som er så smækfuld af klichéer,
Hvordan undgår du dem så? Jeg er forudsat, at jeg undgår dem. Jamen, det har jeg også implicit sagt, at det gør du jo. Meget stor kompliment, meget stor kompliment, fordi det er rigtigt nok, at krimigenren er en genre, hvor man meget nemt kan falde ned i nogle klichéer, men det første, det er jo, at man skal kende klichéerne. Fordi de fleste mennesker, som bruger klichéer, de bruger dem jo i den tro, at det er et eller andet vildt originalt, ikke? Men det er så fordi, de ikke kender, de ved ikke, at den scene har været brugt så mange gange, at den er blevet til en kliché. For eksempel er der en, sådan et eksempel på, hvad man skal være forsigtig med. Den kender I alle sammen, I har set den, det er så fra en film. I har set det mange, mange gange, en far og en mor med en lille dreng, som er ude i sådan en Tivoli-park. Og hygger sig, og der er karusel, og så er der sådan en lille dreng, han vil gerne have en tur på karusellen. Og moren siger, ej, det er du for lille til. Og faren siger, ej, lad ham bare prøve. Og så kommer de hen på karusellen, og han kommer op, og der er sådan en hest, en lille hvid hest, ikke? Og drengen kommer op og er glad, ikke? Og så er der den der musik, sådan noget, du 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 du. Skide hyggeligt. Ja, og så kører karusellen rundt, og så i det samme, så kommer der en sådan en isvogn, ikke? Og så siger faren, vi skal have en is, når Nikolaj, så kører vi en is, så skal vi spise is, når han er færdig med sin karuseltur, ikke? Og så køber de is, og man ser dem lige sådan købe den der is. Og så har de fået isen, og så kigger de tilbage mod karusellen. Og så kommer hesten rundt der. Du, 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 du. Tom. Det er en kliché. Og det vil sige, at når man kommer ind i sådan noget, når man begynder på sådan noget, så skal man vogte sig. Altså, det er jo et spørgsmål om at have set det hele så mange gange, ikke? Du må tænke på, at jeg har set kriminalfilm, siden jeg var 7 år og lå på stuegulvet, og så Ironside, ikke? Og Perry Mason og sådan noget, som du er alt for ung til at huske. Åh, tak, Lars. Så det vil sige, at vi kommer ikke til at opleve sådan nogle whisky-drikkende, storrygende privatdetektiver. Nej, altså, det er jo et spørgsmål om at undgå klichéerne. Altså, der er mange klichéer, som jeg undgår. Der kommer aldrig til at være i den her serie, det lover jeg nu, og hvis der er nogen, der griber mig i det modsatte, så må de sige det til mig. Der kommer aldrig til at optræde en attaché-mappe med penge i. Okay. Det gør der ikke. Vi holder øje med dig. Og der kommer aldrig til at optræde en stor mand med hestehale, som viser sig at være leder af den litauiske mafia. Godt så. Det er noteret. Og så videre. Til gengæld så har du så valgt at lave et makkerpar, Anita og Thor, som er hver sit køn. Og du vælger jo også hele tiden at lade der ligge sådan en parallel historie, en parallel udvikling mellem de to. Ja. De har det svært med hinanden, og samtidig er de tiltrukket af hinanden, og der kører sådan en hel masse følelser der ned under selve plottet. Hvorfor det? Fordi jeg synes, det er interessant, at de mennesker, som arbejder sammen på at opklare forbrydelser, at de har en... man ligesom kan måle deres sindstilstand på den måde. Altså, man kan måle... jo bedre arbejdet går, jo bedre det går med opklaringen af sagen, jo gladere er de for hinanden. Ikke? Altså, jo nemmere, jo bedre har de det med hinanden. Og hvis det går rigtig godt, så har de det så godt med hinanden, at det er sådan en lidt offentlig hemmelighed, at de i virkeligheden er kærester. Ikke? Mm. Og det er sådan en... det må man ikke være. Hvis man arbejder sammen som et makkerpar i politiet, så må man helst ikke være kærester. Men det er fordi, de er kærester, at de er så gode. Og det er derfor, at deres chefer, selvom de udmærket godt ved, at de er kærester, i hvert fald når det går godt, ser igennem fingre med, at de er kærester. Fordi det er sådan et eksempel på, at det, man ikke må, det er i virkeligheden noget, som befordrer arbejdet. Ikke? Så derfor. Men helt ærligt, får de nogensinde hinanden sådan rigtigt? Ja, de får hinanden rigtigt, sådan med jævne mellemrum, synes jeg nok. Åh, men det var så ikke det, jeg mente var rigtigt. Ja, du mener hvidt bryllup og sådan noget? Ja, ja. Synes du, det ville være meget interessant? Nej, jeg var nysgerrig. Ja, på Fals Led Kro. Og så er der en, der bliver skudt gennem hovedet. Jo, altså, nej, jeg tror faktisk ikke, de får hinanden, fordi
Altså, de bliver jo også ældre, ikke? Og nej, jeg tror, at de er sådan lidt uden for den form for borgerlighed, fordi de har trods alt set for mange triste ting, og sådan, de har set, hvor skrøbeligt livet er. Så jeg tror, de bliver ved i hvert fald de første, hvad skal vi sige, 23 næste romaner med at være rigtig glade for hinanden, og være glade for, at de kan være glade for hinanden på den måde, som adskiller sig så forfærdeligt meget fra den måde, som mange af de ægte folk, som de efterforsker, ikke er glade for hinanden på. Mm. Og derfor slår hinanden ihjel. Naturligvis. Og gudskelov for det. Ja. Så har vi flere bøger at glæde os til. Jeg skal lige høre dig her, inden jeg får helt stress over det her sand. Ja, for der er tusind ting, jeg godt kunne tænke mig at snakke med dig om, men det kan vi ikke nå. Men Goyas hund, hvad er du allermest glad for ved lige præcis denne her bog? Hvad er du allermest stolt af ved denne her? Det ved jeg faktisk ikke. Jo, jeg er stolt. Jo, ja, det ved jeg godt. Jeg er stolt over de gengivelser, der er af morofrets private optegnelser om sit liv. Der er sådan en lille historie inde i historien. Han har skrevet en hemmelig dagbog, som står i grel modsætning til hans offentliggjorte og meget succesrige selvhjælpsbøger. Men han har ligesom skrevet den ærlige version i sin hemmelige dagbog. Og den er jeg meget stolt af, fordi jeg synes, den viser nogle ting om hvordan mennesker behandler hinanden, og hvordan de bliver af at blive behandlet på den måde, som de behandler hinanden på. Godt så. Og der rendte det sidste korn ud af glasset. Det gjorde det. Lars Kjædegaard, tusind tak for endnu en bog fra din hånd, og tak mig, fordi du vil være med mig i dag. Tak.